Okay, tak skal I have. Vi skal tilbage til Værge. Ja, det skal vi. Og imens så kan vi lige se målscoreren Kenneth Christiansen lige sige tak for støtten til de medrejsende AGF-supportere, så de er garanteret også godt tilfredse med det, Kenneth Christiansen leverede i dag. Lad os prøve at se reduceringsmålet, som han leverede. Det faldt altså efter godt og vel 58 minutter spil. Meget sikker udnyttelse, men igen, lidt af en gave, Christian. Det er en fejl i Vejles højre forsvar. Bliver spillet frit, lægger den over til Kenneth, der sparker den klokkerent ind. Nu kommer vi til at se et andet mål lige her om lidt. Der er det om en endnu større fejl af en Vejle-spiller. Og ham, der blev valgt som kampens bedste spiller af vores seere, det er Danny Jung. Ham er vi klar med nede på linjen nu. Danny Jung, det var ikke meget, vi så til dig i anden halvleg efter det gode mål i første. Nej, altså vi gør slet ikke, som vi aftaler i pausen. Det er det, jeg sagde. Jeg sagde det til dig i pausen, at det skulle ikke undre mig, at vi ikke koncentrerer os nok, fordi det sagde mig ikke. De kommer på 2-1, og så bliver de altså farlige, ikke? Fordi så øjner de chancen, mens vi skal bare lukke den allerede i første halvleg. Så kan man jo ikke bruge det til. Så lige meget, om jeg sparker den op i formen 5 gange, hvis den bliver 5-5, ikke? Og vi smider en 5-0-sejr væk. Så det er sagt mig lidt ked af, altså det må jeg indrømme. Det er meget ked af. Men jeg kan fortælle dig, at du er blevet kåret som kampens spiller, hvis du kan bruge det til noget. Ja, altså selvfølgelig det der er ros, og det er jeg da glad for, men ikke lige de næste 2 timer kan jeg ikke bruge det til noget. Men synes du, I er ude i en professionel indsats i anden halvleg? Nej. Tak for det.